Velkommen til denne tredje video om Ecotect Analysis omkring navigering i jeres modelkontekst. Jeg viste tidligere, hvordan I navigerer og bruger de forskellige zoom og rotationer herinde. Men jeg vil også gerne lige vise hurtigt, hvordan I skifter imellem nogle forskellige modelkontekster. Det foregår hernede i Display Settings. Første sådan ting, det er, at vi kan skifte imellem vores forskellige views ved at bruge enten de knapper her, toolbars, der sidder her, altså F5, plan view, F6, front view, side view, 3D view og ortogonalt. Så her. Ja. Nu skifter jeg lige til, hvad det hedder, til 3D view med F8, og så er jeg tilbage igen. Det der er det, noget af det, der kan være smart, når man arbejder, det er, at man kan sætte et andet kontekst på, for eksempel kompas, så man hurtigt kan se lige præcis, hvad det er for nogle placeringer, der er, og det er jo også rart i forbindelse med andre funktionaliteter herinde. Vi kan tilpasse vores gridstørrelse, hvis vi arbejder med en større kontekst, hvor vi arbejder med nogle større grids, så er mulighed for det. Vi kan også have en 3D-baggrund, eller en 3D enclosure. Så det er lidt, hvordan ens temperament er. Men også nogle gange, hvis man laver billeder, så kan det være en idé ikke at have sin kontekst med. Jeg vælger min ground plane og kører videre med det. Jeg har også mulighed for at klikke min nordpil til og fra, mit transformations origon og min legends kan jeg også styre herinde, og hvis der er noget eventuelt tekst osv. Jeg har mulighed for at importere bitmap osv. Det her, nu vil jeg lige vise, hvordan vi styrer det med vores view toolbars hernede. Hvis vi skulle gå ind og modellere en meget simpel zone her, så har vi også mulighed for at skifte mellem de enkelte views. Det bliver alt andet lige lidt nemmere for os, hvis vi går i plan view og kan skifte, og så får vi mulighed for at navngive den her, så vi kalder den her testbygning 1. Sådan der. Og skifter til F8, og ser vi har lavet en zone. Går til Visualize med Control Tab. Og vi kan se, at det ikke helt slået igennem endnu vores miljø, men det er jo også, så man kan vælge forskellige måder at have det på herinde. Og det er så alt sammen noget, der ligger i det her default kamera. Så hvis vi går tilbage her nu, kan I se, at vores modelkontekst er noget større end vores model. Så jeg vil måske gå ned og bruge den her Fit to Grid. Det er en rigtig dejlig funktion, hvis jeg bliver lidt væk i min model og ikke kan finde ud af, hvor jeg er. Så kan jeg altid trykke Fit to Grid, så kommer jeg tilbage igen. Jeg har også mulighed for at gå ned og sige, at jeg vil fit mit grid og lægge mit ned på et mindre område. Det kunne være et specielt rum, som jeg interesserede mig for, eller nogle bygningsdele, der lå en bestemt zone. Så hvis jeg nu bare trykker sådan her, så vil den fedte sig op til zonen igen. Men hvis jeg nu går tilbage, jeg har også mulighed for at flytte det. Jeg går tilbage og trækker den ned her. Og så siger jeg, det er fint. Og så går jeg i Visualize. Og jeg vælger lige Ground Plane. Og så siger jeg, vælger jeg den her Drag Grid Extent. Og så kan jeg se, nu er jeg dernede. Og så kan jeg så zoome ned til det grid. Så på den måde kan jeg få lidt hjælp til at komme fri. Skulle jeg nu være interesseret i at komme tilbage igen, har jeg altid mulighed for at reset mit grid. Jeg har også mulighed for at zoome. Zoome til et... det har jeg ikke mulighed for her, men jeg har jeg herovre i min 3D-editor. Jeg ser lige fit to grid, sådan der. Og jeg retter lige min model til, og så tager jeg den her funktion. Og så kan jeg simpelthen zoome ind på et bestemt punkt i min model og komme tilbage igen på den der måde. Så på den måde, ret effektiv værktøj til at komme frem og tilbage. Så det er noget, I helt klart får brug for. Tak for denne gang.